Hvordan er det nu at være hundefar til to? Det er da fint. Det er da hyggeligt. Ikke så hårdt, som jeg havde regnet med. Nej, jeg synes faktisk, at hun er blevet hurtigere og rene, end jeg havde troet. Ja. Jeg havde regnet med, at vi skulle tørre mere tis og hundepølser op. Ja, det er altså ikke meget, vi har tørt op. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Og vi har kun haft den lidt over en uge. Ja. Hun er også stort til rente. Hun sover hos os om natten, skal. Ja. Ja. Hun... Der sker jo ikke noget af dynerne i hvert fald. Overhovedet ikke. Nej, nej. Og så... Prøv at se, hvor cirkushest hun er. Hun er så lejesyg. I to. Altså, jeg vil jo sige, hun er stort til rente. Hun er også begyndt at pive, hvis hun... hvis ikke vi er opmærksomme på hende. Ja. Hun vækker os om morgenen, når hun skal ud. Ja. Det er jo vildt, ikke? Når hun kun er 11 uger. Jo. Altså, Carla var et år om at bruge rene, Thomas. Ja. Hvad skete der for dig at løbe i dag? Skal vi lige snakke om det, mens vi har dig på videoen? Ja, det kan vi. Thomas sagde, hold nu øje med uret, jeg er hjemme om en halv time. Jeg tager bare lige en 5 kilometer. Ja. Så var jeg ved at gå rent ud på badeværelset, så gik der et kvarter, så gik døren op, og jeg skreg, for jeg tænkte, det kan jo ikke være Thomas, der bare har været af. Ja, det var det. Og hvad skete der? Jeg overvede ikke mere. Ja, men jeg kom til at løbe for stærkt. Okay. Til en start. Så ja, jeg løb for hurtigt de første 2 kilometer. Og så orkede jeg ikke mere. Så jeg endte med at løbe 3,5 kun. Ja, ja. Sådan er det. Men det er den hurtigste 3,5 kilometer, jeg har løbet. Det kan du så trøste med. Ja. Ja. Så jeg synes jo stadig, du er sej. Nå, tak. Fordi jeg... Ja, nej, jeg orkede ikke kan en lang... Kan ikke rigtig løbe. Jeg orkede ikke en lang tur i dag. Jeg ellers plejer jeg at løbe de der 10-12 kilometer, men... Jeg orkede ikke rigtig i dag at løbe så langt. Så det var varmt, og... Ja. Så blev det bare en hurtig 3,5. Ja, ja. Præcis. Tæt. Ja. Man kan virkelig sidde i aften og kigge på dem, fordi de er så sjove. De er virkelig bedste legekammerater, ikke? Jo. Carla har virkelig også fundet sig noget med den lille søster der, hun har fået. Hvad, Carla? Jeg synes altså også, hun er mere vild. Man kan næsten ikke se hende for din bluse. Nej, hun hopper rundt som en kænguru. Men jeg synes altså også, hun er mere vild, Thomas, end Carla var som lille. Ja. Ikke? Okay? Jo. Hun er meget mere vild. Det er da dejligt, at vi har fået to hunde nu. Jeg synes da egentlig, hun klarer sig da egentlig meget godt mod Carla, som er meget større, ikke? Jo, men hun er ikke bange for noget. Nej, hun springer bare lige op. Jeg er ude at gå i dag med begge hundene for første gang, jeg er ude at gå med Milla. Ja, og kig over alt, forventning. Ja. Altså, Carla ville jo ikke gå i det første halvår. Ah, okay, de første 3 måneder, tror jeg i hvert fald ikke, Carla rigtig gad gå. Men jeg ved ikke, om det er fordi, at vi har en hund i forvejen, at det er nemmere, fordi... Ja, det kan sagtens være. Milla gik jo efter Carla, da jeg gik med dem, så derfor gik hun. Hun pøv så lidt til sidst, fordi at hun ville op og bæres. Det kan godt være, at jeg gik kun 500 meter eller sådan noget, men det kan godt være, at det blev lidt for langt for hende. Man skal ikke gå så meget med en valp i starten. Er det ikke også noget med, at deres ben ikke har så godt af det? Jo. Jamen, hun er så vild. Det er helt vildt. Hun er altså ikke. Hun er ikke bange, altså. Nej. Jamen, jeg tror, der er mange ting, der bliver nemmere ved at have to hunde. Altså med hund nummer to, ikke? Både at gå i snor, og også det med renligheden, tror jeg det også er, fordi vi har Carla. Det var så sjovt den dag. Carla, hun har bare sådan, der sover til klokken 10. Altså vores chihuahua-hund, den der gyldenbrugen, hvis I ikke har fulgt med vores kænden af så lang tid, så er det Carla, den ældste, snart 2 år. Ja. Den lange hår chihuahua. Ja. Den lille sort kan I godt regne ud. Det var svært. Milla hedder hun. Og det, jeg vil sige med det, var, at Thomas har sat Milla ned til Carla en morgen. Og så, jeg har sikkert fortalt historien før. Og så knurrede Carla bare, du skulle ikke sætte hende ned og væk hende tidligere om morgenen. Så rolig. Ah, hun har så lidt damp på hende, ikke? Rolig. Der er mere gang i Milla, end der var i Carla som lille. Altså, hun er virkelig... Det kan være, at du kan lige om lidt fortælle, hvilken race Milla er det, jeg blev spurgt om rigtig mange gange. Jeg har lidt svært ved at forklare det.
fordi at den har virkelig mange navne. Ja. Jamen, hun er jo en blanding af to racer. Den ene er en Cavalier King Charles Spaniel, og den anden er en Griffon Petit Brabancon. Skat, du har da lige øvet dig på det sidste også. Ja. Det er da altså meget bedre til end mig, når jeg det skal til. Der findes forskellige typer af de der Griffon Petit. Ja. Jeg kendte jo slet ikke racen. Jeg kendte jo slet ikke racen, før vi fik Milla. Nej, det gør jeg ikke. Så var jeg også inde at google racen. Ja, rolig, du. Ja, hun er bare mere vild, synes jeg. Men det gode ved Milla, det er, at hun ikke gør. Der er mange chihuahuaer, de gør. Nej, det gør hun ikke så meget. Hun piver lidt, hvis... Jeg har ikke hørt en gø endnu. Nej, hvis ikke man lige synes, man gider at sidde med hende... Ja, så piver. Ja. Så I to kunne ikke prøve at slappe lidt af? Nej, slap af. Det er læben. Til øret. Ja, det var læben. Hun skal da lige afreagere, når hun skal sove. Der er lige hundekamp i sengen. Ja, ja. Ja, altså, vi har skrevet lidt sent ind, som jeg fortalte på den tidligere aftenvideo. Ja. Er vi gået lidt sent ind, så hundene kunne afreagere, og børnene kunne have vandkamp, og alle kunne blive lidt trætte. Så mig og Thomas kunne sidde her på sengen og se en film, men ja, Thomas skal også i bad, efter han er ved at løbe. Så jeg venter jo tålmodigt på, at han også kommer i bad om lidt. Så. Det er sjovt, de lever altid op her. Ja. Men jeg havde jo håbet på, når vi var så længe ude, at de var blevet lidt trætte af at løbe efter hinanden ude i haven. Ja. Det kan man ikke regne med. Og det er de nok lige lidt. Ja. Hvad laver I to? Du er altså en lille spil op med, er du? Ja, så, det er så. Rolig. Rolig. Ved de, hvad kalder du? Oh. Nu skal hun da... skal jeg så bare lade hende løbe. Carla skal nok se fra. Altså, Carla, hun skal jo nok se fra. Ja. Det er jo virkelig blevet bedste legekammerat. Ja, ja, ved du hvad, Carla skal nok se fra, hvis ikke hun synes, det er sjovt. Ja. Så. Ja, okay. Men det er meget sjovt at jagtage dem. Ja. Er hun på hendes hoved, eller hvad? Carla, slip lige hendes hoved. Jeg tror, det er, fordi hun bider hende i... Hundekamp med en chihuahua og hvad skal vi så kalde den? Vi kan da ikke kalde den alle det navn. Oh. Det er jo helt vildt. Men den ligner mest en griffon. Ja, det gør det. Ja. Helt klart. De der med de lange ører. Cavalier, hvad hedder det? King Charles Spaniel, eller hvad? De er nu også nuttet. De er nogle små bamser. Ja. Nå, men det er sådan her. Jo, det er sådan her, vi oplever vores hunde hver aften. Ja, og så lige pludselig, så falder de fuldstændig til ro, og så sover de hos os. Faktisk lige til klokken 6:30 næste morgen. Ja. Så plejer Thomas lige at lufte dem, og så sover de videre til klokken 10:11 stykker. Ja. Så det er meget fint. Det er rigtig fint. Carla kan altså også se lidt sejk ud. Ja. Ej, nu bider han da ikke i benene. Ej. Prøv at se øjnene. Prøv at se øjnene på Carla. Ja. De er lige ved at poppe ud af hovedet på hende. Det er altså også fint, som... Altså, hun er ligesom om, hun kan klare hende. Ja. Ah, men det... Carla lader hende nok klare hende. Nu vil jeg så knurre af hende, hvis det var... Ja, det ikke var sjovt. Ja. Ja. Det kan du være helt sikker på. Skulle hun nok markere sig? Ja, ja. Jeg kan godt se, at de bare leger. Så. Oh my god. Den vilde kamp her i sengen. Ja. Nå, I to. Nu skal far i bad, så jeg kan se filmen med ham. Nu går jeg i bad. Hvad er klokken? Far er det 10 nogle gange, er den 24, før vi får tændt for en film. Ja. Så jeg håber, at snart du kommer op, ikke? Det gør jeg. Hej hej. Hej hej. Tak fordi I så med.